Hej, jeg hedder Simon, og det her, det er No Gay No Hey. Her den. Motherfucker. Jeg kommer efter dig. Bare kom, jeg camper bare. Oh. I hate campers. Hvor er den madras? Hvor er du? Ja, der hvor jeg var sidste gang. Nå. Jeg har lige et hurtigt spørgsmål. Kan du godt lide bildæk? Ja, Okay. hvorfor? Nej! Ui, ui, ui. Piu. Vil du gerne have, at jeg kommer igen? Ja, det er faktisk en god med bane til at se hitten. Ah, du kan gå i vandet! Nej, nej, nej. Ah! Oh. Okay, det der det er snydetræk. Hey, der er mit bildæk. Nej, nu forsvandt det. Nej, gå væk. Går du ikke? Gå væk. Nej, der kommer endnu en. You ain't seeing me. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jo, det gør jeg faktisk. Det er ikke i orden, du ser mig. Man behøver faktisk ikke den der laser for at se dem. Nå, gør man ikke. Fanden, hvordan gjorde du det der? Jeg gik om bag dig. Ja, men der var ikke nogen lyd af det der vand. Nå. Må jeg også du den. Ved du hvad, jeg finder et bildæk, og så dræber jeg dig. Jeg er mega dårlig til det her. Bare prøv, jeg er også skide dårlig. Så er vi to. Lad mig se, hvor er de? Hvordan samler man ting op? E. For at smide dem igen, så er det højre klik, eller venstre klik. Nej, jeg kan ikke samle bildæk op. Au, jeg er rent faktisk ved at skrive noget. Jeg skulle bare lige afprøve at se om det der med at højreklikke dude. Det skader ikke så meget i den her. Gør det? Nej, det er ikke instakill. Eller jo, det fandt jeg så ud af. Jeg tog ikke engang noget skade, jeg har stadigvæk 100 liv. Jeg kan bare se dine venner, der bare camper i hjørnet. Ja. Jeg ødelagde din kasse. Au, gå væk. Au, gå væk. Jeg kan ikke lide det. Er du over os, eller hvad? Måske. Det er så fristende at springe ham i luften. Jeg smadrer. Elsker at smadre. Kan du bare gå rundt og smadre kasser, eller hvad? Nej, jeg smadrer vinduer for at få jer til at... Undersøge, eller hvad? Ja. Den falder jeg ikke for. Hvad var det? Jeg har ikke lyde på, så jeg kan ikke rigtig høre noget af det. Pik. Det er godt! Det er godt! Hvad nu? Ja! At du ikke har lyde på. Det sætter jeg på nu. Au, gå væk. Skynd dig væk, Simon. Jeg prøver rent faktisk at ordne noget, så mine seere kan høre noget. Jeg prøver at være seriøs, men så kommer du og skærer i mig. Ja, jeg kan jo lige at skære i dig. Jeg finder mig ikke i det. Ikke for noget. Men lige hvad? Jeg går lige at skære i dig. What the fuck? Nej! Nej!
Nej! Jeg fik dig! Lær det. Jeg stod sådan oven på ham deres hoved. Jo. Hvordan fandt han ud af det? Ja, det er fordi jeg slog ham. Men jeg ved det faktisk ikke. Okay. Simon, vi er den sammen, okay? Fuck, det er så creepy. Du er en tysker. Fuck dig. Au. Hvorfor? Du er bare en tysker. Okay, det er racistisk. Jeg ved ikke godt. Undskyld, tyskere. Det er rent faktisk racistisk mod Vincent. Han er lige foran dig, han er lige til siden. Han er bag dig, han er over dig. Han slår efter mig. Han er bag dig, han er lige foran dig, han er bag dig. Han er lige foran dig. Nej, helt seriøst, jeg kan se ham bevæge sig. Det kan jeg også nogle gange. Nå, men altså, jeg kan se en indikator med, hvor han er. Seriøst? Ja. Det er fordi, jeg kigger på. Han er i nærheden. Han er over dig. Tror jeg. Okay, det var faktisk creepy. Ja, det var det seriøst. Han er lige foran dig. Han er lige derhenne ved porten. Han sidder oppe på kanten af porten. Der. Nu sidder han oppe på den der tribune der lige over dig. Jeg skulle få god. Han er lige foran dig. Se der, jeg kan rent faktisk være hjælpsom. Så bedre ting efter. Jeg har ikke flere skud. Eller jeg har 22 skud til den anden. Okay. Han er lige foran dig. Han er til højre. Han er lige gået ind i et andet rum nu. Han sidder derovre ved tønderne. Derovre. Han sidder bag dem stadigvæk. Han er lige foran dig. Fuck, jeg har 11 skud. Jeg har ikke særlig mange skud tilbage. Du kan jo genlade. Tryk R. Ja, det ved jeg godt, men jeg har stort set heller ikke flere magasiner tilbage. Ved du hvad, jeg tror du dør. Fuck. Hvordan fuck kunne han komme lige foran mig? Fordi han har det der hoppe noget der jo. Fuck han. Han er lige foran dig. Ikke for skud. Det er skadet det der. Jeg kan ikke engang slå. Okay, jeg skyder i det åbne. He got no ammo. Yes, I do! Shut up! Jeg havde faktisk mere ammunition. Jeg hjalp dig. Men det var kun 22 skud. Jeg hjalp dig. Sikkert. Ja. Okay, nu er der fred. No. Jeg kan også se ham. Han er bag ved boksene. De der bokse der. Bag ved ham. Ja. Han nu... Jeg kigger kun i det primære rum. Høj for dig. Nej. Han er over dig. Han kæmper faktisk rimelig godt. Okay, han er ikke i rummet mere. Okay. Nu er han inde igen. Bag ved boksene. De 3 bokse. Nu er han gået væk. Over ved tønderne. Der hvor han var før ved tønderne der. Gå videre. Over ved midten. Lige ved siden af. Han lever! Skynd dig! Ej, han er over ved tønderne. Pas på! What the fuck, jeg lavede ikke? He's dead. Nej, jeg lader, what the Han er lige ved dig. Han prøver at angribe dig hele tiden. Ja, men jeg hopper rundt. Nu er han væk. Stop it. Nej. Just because I'm a noob, I'm not bad. Er du der? Nej, det er dig, der er... Nej, jeg er ikke hidden. Pepper your Angus.
Jeg troede lige, at dræbte ham. Tror du bare dræbe folk? Nej. Sorry, bro. Sorry, bro. Sorry. Anybody want broken glass? It's free. Oh, fuck. Oh shit, Negro. He's stalking us. Right? Okay, motherfucker. Jo. Au. Han er bag dig. Åh. You're too good. Praise baby Jesus. Go away. Jeg tror, hvis på den der så, der kan man kun være hidden 2 gange i træk. Ja. Fuck det, jeg går ikke med jer. Au, det var dumt. Shit, Negro. Stop them nades. Come at me, bro. No, you come at Oh, me. you're gonna die. You're gonna. I'm hiding. Serious. Oh, fuck. Han har allerede opdaget mig. You wanna die? Sig, hvor han er. For fanden. I'm just gonna make it quick. Han var lige der, hvor du døde. I need armor. You are on a YouTube video. My god. Red. Best hacker ever seen on hit. Live in hit. Han er lige over dig. Jeg er spectator hitten lige nu. Jamen, derfor er han stadigvæk lige over dig. Jeg er altid død. Derfor er han stadigvæk lige over dig. En dårlig vagn. Oh Jesus. Good win. Nå, jeg stopper videoen her.